har vi så fået fat i noget af Tiny Jets foran Aarhus Kunstbygning, og her har bandet lige spillet i deres debut på spot, og vi får dem lige til at præsentere sig. Hej, jeg hedder Andreas Henrique, og jeg er 14. Jeg hedder Rasmus B, og jeg er 14. Jeg hedder Thijs Alstrup, og jeg er 15. Okay, så kunne jeg godt tænke mig at høre, hvordan var det så at få lov til at trykke den af her på spot? Det var rigtig fedt. Virkelig fedt. Jeg synes også, det gik okay. Det gik rigtig godt, synes jeg. Ja. Og nogle små ting. Altså. Der var nogle små ting. Lyd på guitar og sådan noget der. Det er, hvad der sker. Ja. Det kunne gå værre, meget værre. Men det er dejligt med et lidt anderledes publikum, end vi er vant til de der sådan nogle, vi kender næsten alle sammen. Ja, hvordan var det egentlig at spille for så mange fremmede mennesker? Det var rigtig fedt. Det var det faktisk. Det var virkelig fedt, at der var nogen, der gad at komme og se det. Så, hvad havde I tænkt jer, inden I kom ned og spille? Hvad havde I forestillet jer? Det skulle blive sjovt. Hvordan? Altså, en god koncert, tror jeg. Ja, det tror jeg. Få lov at lave lyd, for have tid til at stille op. Ja, kom, det har vi glædet os meget til. Og få tid til at stille op. Kom på plads. Hvad så? Hvad kan I sådan fremover? Hvad kan I bruge sådan en koncert her til, tror jeg? God omtale. Det håber vi. Ja, det var det. Hvad hedder det? Jeg tror erfaring, selvfølgelig. Ja. Måske være lidt mere klar, før vi kan tjekke nogle flere ting, end vi gjorde. Ja. Det lærer man lærer af det hele. Så, men vi synes det. Hvad så? Hvad, nu her, hvad er jeres planer? Hvor skal I spille næste, for eksempel? Det ved vi ikke. Det ved vi ikke. Vores plan er at indspille næste weekend. Vi vil gerne indspille 1-2 nummer til at lægge ud på MySpace. Okay. Nu er jeres egen koncert slut. Ja. Skal I videre på spot og høre noget? Ja, helt sikkert. Hvad? Blue Foundation. Ja, det glæder jeg mig rigtig meget til. Ja. Det gør jeg i hvert fald. Det gør jeg også. Snake and Jets. Ja, Snake and Jets. Snake and Jets. Det tror jeg sådan. Pure Pjongen. Ja. Er det i dag også? Ja, jeg tror. Det tror jeg så. Jo, det er. Ja, det er i dag. Er det i dag? Ja, vi har så dem i går i hvert fald. Okay. Okay. Godt.